Så mit navn er Lars G. Hammershøi, og jeg er lektor her på Institut for Uddannelse og Pædagogik på Aarhus Universitet, det der tidligere var kendt som DPU, Danmarks Pædagogisk Universitet. Og baggrunden for, at jeg har skrevet det her kapitel, det er, at jeg forsker i kreativitet, og netop har jeg for et år siden udgivet en ny bog om, hvordan man kan forstå kreativitet på en ny måde. Altså grundlæggende handler mit kapitel om, hvorfor er legen vigtig? Altså hvad er det i legen, der gør, at den er vigtig? Og mit svar er i virkeligheden to ting. Altså legen er vigtig, fordi at leg handler om dannelse. Altså der foregår dannelsesprocesser i legen. Det er der, vi dannes til at være et menneske, til at være et socialt væsen. Og det er det ene. Det andet er, at leg også handler om kreativitet. Altså leg er simpelthen børns måde at være kreativ på. Det er den første måde, vi mennesker er kreativ på. Og det er vigtigt for os, både fordi at kreativiteten er en del af vores menneskelighed, men også simpelthen som vores måde at tænke på som mennesker. Så leg er vigtigt, fordi leg handler om dannelse og kreativitet. Og leg er vigtigt som dannelse i dag, fordi i dag er det meget vigtigt at blive et individ, og det er noget andet at være et individ i dag. I dag er vi ikke en naturlig del af større fællesskaber, men vi skal gøre et arbejde for at blive en del af fællesskaber. Og det er legen simpelthen en øvelse i. Fordi i legen, der øver vi os i at komme ud af vores egen verden og involvere os med andre verdener. Og i legen er det så fantasiverdener, vi bliver en del af. Altså vi leger, at vi er faren, eller vi er Pippi, eller vi er en ork i en anden verden. Og det at overskride sig selv på den måde, det bliver vigtigere fremover. Derudover så er legen også vigtig i forhold til kreativitet. Simpelthen fordi vi er ved at komme, der er en overgang i samfundet, vi er på vej over i et videnssamfund. Og der bliver det vigtigt ikke kun at kunne tilegne sig viden eller håndtere viden, men det bliver faktisk også vigtigt at kunne skabe viden. Og det er præcis det, kreativitet handler om, og det er det, man gør i legen. Legen er den her første øvelse i at være kreativ. Legen er simpelthen barnets måde at være kreativ på.